Det er simpelthen to batterier på en gang. Så meget i overskud har mine naboer. Godt nytår alle sammen! Yeah! Og du er landet på den danske brumbasse, min kanal, og mit navn det er Brian. Og nu skal vi også lige se, om vi kan få øje på hinanden. Der var vi. Hej! Er der Bob Marley, man? Yeah, man! Vi skal i dag kigge på krudt. For det er nytårsaften. Vi skal pakke noget af det her ud. Det bliver så godt. Det er jeg helt sikker på. Jeg har købt noget til at pynte op med. Så det skal vi også have gjort. Og jeg har købt nogle små indendørs nogen, så vi også får lidt hygge indenfor og mere at pynte op med. Det bliver bare så godt. Lidt mere af det der knald og whack der. Men lad os lige tage og fjerne noget af det store her, fordi det er jo det, der fylder mest. Så vi starter lige med at snitte en lille hul her. Jeg aner ikke, hvad der er i den her kasse, jeg kan bare huske, at jeg pegede på den og sagde, det vil jeg gerne have det der. Woohoo! Og det var bare fedt. Der er fire raketter helt. Nej. Og så er der batterier for resten. Åh, de vejer ingenting. Giv dem, det vælter. Og den vejer heller ingenting. Giv dem, det vælter. Der er lidt mere vægt i den her, ikke så meget. Og så har vi sådan en der også. Og så har vi den helt store her nede i bunden, der vejer mest. Dem har jeg glædet mig lidt til. Ikke så meget dem her faktisk. Dem jeg har glædet mig allermest til, de ligger faktisk lige her. Det er de to foran. Normalt så plejer de at hedde Ragnarok, men det gør de altså ikke i år. I år der hedder det Dragen eller Dragon. Men det er maximus load, så vidt jeg ved, så mener jeg, at man må have et maximum load på 1,3. Og jeg har aldrig nogensinde været sikker på, hvor meget man egentlig skal fjerne her. Men jeg tænker som regel, at man skal fjerne det her papirværk her, så skydene nemmere kan komme ud. Og jeg vil som sagt kigge på de store her. Vi stiller lige det her ud på siden her. Bam, de vejer næsten ingenting, dem der. Det er sådan noget med, at så kommer der en vind, så ved vi ikke, hvor den skyder hen af. Den er skidt, men dem her, der er godt nok vægt på. Det er bare guf. Men hvad filen er det for noget? Der er fire batterier i én. Hvad er nu det for noget? Skal man så skilte mad? Jeg troede, de var sammenhængende i bunden. Der er en ledning herovre. Eller, det hedder sådan en lunde. Så jeg går derud fra, at de er sammenhængende. Jeg er helt vild med den, jeg plejer at få dernede fra. Og der, hvor jeg plejer at købe mit krudt, det plejer at være Aldi. Jeg er ret imponeret over, hvad du egentlig får for 500 kroner dernede fra. Så det er ikke så ringe, det er. Og det her, det er den aften, jeg glæder mig allermest til overhovedet hele året. Beskyttelsesbriller. Det synes jeg da, det var en god idé. Sikkerhed frem for alt. Hold hovedet væk. Det var da en god idé. Og denne side mod publikum. Den her side mod publikum. Okay. Fjern splitten før brug. Riv bort inden. Normalt så plejer jeg at fjerne alverdens ting og sager fra de her rør her. Så jeg ved, at det her det ikke kommer til at sidde i vejen. Og det ved jeg faktisk ikke om en god idé. Jeg har aldrig prøvet at lade det sidde. Så det tænker jeg heller ikke, jeg gør i år. Væk med det. Væk med det. Det skal bare væk. Normalt så plejer det at være en rød film på. Jeg håber faktisk lidt på, at den røde film var her igen i år. Det er den så heller ikke. Og hvorfor? Fordi at jeg går og kigger efter noget folie, noget film, folie, som er i forskellige kulør til mine lamper. Så jeg vil få noget fint kulørskift. Det vil være lidt spændende. I stedet for altid bare... Altså nu kigger jeg meget amerikanske YouTuber, og de ser virkelig ud til at have forstand på det, de laver. Okay, der var en lunde der. Så skal vi lige passe på lunden her. Sådan. Der er en lunde der. Der virker det også til at være en lunde herovre. Skal man så have gang i to på en gang, eller hvad dalen går lige ud på? Det synes jeg virkelig er mystisk det her, for der er ingen lunde på den der og den der. Skal vi så tænde to på en gang? Det giver da ingen mening. Det er da de der lige fra livsens farlige. Men okay, det er jo ikke en drage på ingenting, vel? Drager lige har det med at tykke lidt og blive lidt fra sig og sådan noget. Ja, der er en lunde der også. Så jeg skal nå at tænde to på en gang. Eller skal vi tage dem helt ud af papkassen? Det ved jeg faktisk ikke. Det er ikke nemt, når man ikke ved noget om tingene. Nå, lad os lige kigge på, hvad jeg ellers har købt. Jeg tager lige en kigger på den der senere alene. Så
har vi købt nogle store raketter her, sådan tre styks. Dem skal vi da lige se, hvad det er sådan noget. To, hvad hedder det, kuglebomber. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad de forskellige ting hedder, men den ser sådan der ud. Det er en kugle. Krosantebomber, det er det, de hedder. Den, jeg tænker på i hvert fald. Nej, jeg tager lige en grusforvirring med. Nej, der er en mere. To mere. Sådan en der. Nå. Ja. Og det her, det er så en af dem uden en bombe i toppen. Og så er en mere med en bombe i toppen. Så har vi noget til at skyde over den med. Det tænker jeg, det er altid en god start at lige skyde over den med en raket. Så er det ligesom, så er man ligesom kommet i gang. Så har vi lige kigge på, hvad de andre lige er i gang med at skyde af og sådan noget. De her små nogen her, dem ved jeg ikke rigtigt, om vi også skal gøre forfærdeligt meget ved dem. Men jeg er faktisk meget, meget mere interesseret i. Jeg har lige været over ved naboen, ikke? Og over ved naboen. Hold nu ned, mand. De har godt nok... Så det er bare sådan en fontæne-agtig noget. Så står den bare pssst, eller bang, puff. Det føles altså godt nok fæsen. Det gør det godt nok. Det er ked af at spænde der penge på. Sådan er det. Man lærer sin fejl. En gang imellem. Jeg gik bare i panik. Jeg skulle bare have noget krudt, og jeg gad ikke køre 700 steder hen. Det er min nabo har gjort. Ved I hvad, folkens? Jeg tror lige, vi går og kigger på, hvad naboen lige har købt, fordi der er lige været dårlig. Og de har spenderet for 13.000, og har for 1.600. Skal vi se, hvad vi får for 13.000? Ja, det synes jeg. Og kom. Kom med mig. Så skal vi dele lige over og se på krudt, mand. Ja, totalt. Altså, misundelse er en grim ting, men jeg må aldrig tilstå. Lidt misundelse. Ja, det synes jeg. Og ja, og så har jeg fået en ny bil også. Skal vi lige se, om vi kan... Iso, hvor er du henne? Der. Jeg sidder og får en ny bil også. Ja. Konen, hun står derinde i vinduet. Hun ser ingenting. Hun står med hovedet inde i tøjskabet. Vi skynder os lige snit forbi. Vi skal bare se her. Sådan her. Vi skal bare se her. Har vi lys inde? Ja, det har vi her. Det kom der. Prøv lige se her. Det der. Det er ikke det hele, vel? Nej, for det er også lige derovre. Og så er der herovre. Der er for 13.000 her i alt. Men det her, det er man godt nok lækkerier. Så prøv lige at spørge, om jeg glæder mig til at holde nytårsaften i år, fordi mine naboer, de holder det her hjemme. Det er da så fedt, som noget overhovedet kan være. Det kan ikke blive federe. Jeg glæder mig helt vildt. Og det eneste, jeg skal, det er bare at kigge på. Der står for 13.000 her. 13.000. Det er helt mange penge. Og jeg har kun brugt 16, husk lige det. Så jeg får for 1.600 kroner, så får jeg det, der svarer til ca. 14.600. Er jeg glad? Ja, det er. Det bliver en god nytårsaften. Godt nytår. Ja, det er ikke hver dag, sådan en den holder indkørslen. Så med det arsenal, naboen de har derovre, så har jeg lidt på fornemmelsen, at det nok skal blive en fed nyårsaften. Det er der slet ingen tvivl om. Det glæder jeg mig meget til. Det bliver så godt. Nyårsaften 2020 stinker langt væk af corona. Men det er bare... Det gør lige, at det hele er bare fedt. Det gør godt nok. Vi skal lige have fat i vandet her, kan jeg se. Sådan der. Men jeg tænker simpelthen lige at forberede det hele. Det behøver I selvfølgelig ikke sidde og glo med på, så... Kunne da lige lave en timelap omkring det, og vi går op og lader være. Nu skal vi lige se, hvad har vi her. En mini-vifte. Det er forfærdelig rod, man får sådan noget her. Og der var en. Det kribler allerede i fingeren for at komme ud og skyde bag. Men det var simpelthen alt lige for nu fra kaptajnen på den synkende skude. Kylling, whiskysovs, og så er der røde frugter og hasselbagte kartofler. Det tænker jeg, det er en god nytårsmenu. Ganske fint til mig. Jeg glæder mig allerede til at sætte tænderne i det, og vi er ved at være færdige. Jeg skal lige huske at røre i sovsen, fordi ellers går det jo helt galt. Det ved vi alle sammen udmærket godt. Så det er bare dejligt. Det bliver guf nam nam. Mm. Så er der serveret, så skal det hele bare druknes i sovs. Og så kommer der lige et hvidløgsflyt til. Det bliver så lækkert! Så er det druknet i sovs og klar til at spise. Yay!
så håber jeg, at saftsusen, du kommer godt ind i et godt nytår. Og kommer godt ind i det nye år på en god måde. Hvor du ikke mister fingre eller noget som helst overhovedet, hvor man ligesom tænker... Det er et træls sted at ligge inde på skadestuen, tænker jeg. Det er træls at komme afsted med. Husk nu brillerne, husk sikkerhedsbrillerne, husk handsker, skulle jeg til at sige, men det bruger man som regel ikke. Det bliver godt nok spændende. Der er også en nissedame med stur nums. Og der er også en anden side. Så havde man nogen at lægge bord for, så havde jeg helt klart brugt dem her, men det har jeg desværre ikke. Der er kun mig i år. Så det bliver ikke så fantastisk vanvittigt spændende. Men det gør så lidt alligevel, fordi jeg har det her. Og det er det, der bare prikker noget i det for mig. Jeg er smut for nu. Så skal jeg ud og skyde af. Men det skal jeg ikke nu. Men det skal jeg på et tidspunkt. Godt nok spændt på at se, hvad naboen lige har investeret i. Det var tre batterier på én gang. De er fuldstændig vanvittige dernede. Sæt mig, de er vilde dernede. Så skal vi lige kigge på billedet her også. Ja, det er han glad for. Han er ikke glad for at komme på. Ej, lige præcis. Brug lige din arm, Kim. Det er det eneste. Det kan du godt leve med, ikke? Ja. Manden blev fuld. Klokken blev 3. Han kom over forbi naboerne og kom først sent hjem. Da han kom hjem, der var han... Let og beruset, hvis ikke meget beruset. Så jeg er kaptajnen på den synkende skude, der har fået æren af at ligesom lukke og slukke det her for ham, for det kunne han ikke selv finde ud af. Åbenbart. Ja. Yeah. Jeg vil sige tusind tak, fordi du kiggede herind forbi nytårsaften. Eller på hans nytårsaften må det så være, og det er en video, der kommer ret sent ud, det ved jeg godt. Men den har hængt lidt længe og ikke rigtig vidst, hvad vi skulle stille op med den. Jeg vil så bare sige, at jeg håber, du og din familie kom godt ind i det. Jeg håber... Du har alle dine fingre og lemmer alt det her i god behold. Og jeg håber saftsuse mig også, at du kom godt ind i det sammen med dem, du ønsker at være sammen med. Trods det her corona-halløj, som siger, at du maks må være sammen med 10 på det givet tidspunkt. Jepper. Mit navn er Brian. Det var den danske flyvende brumbas. Yes. Og også i beruset tilstand, der kan han åbenbart godt flyve. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende.